Vi skal lave 3 forskellige forsøg, og derfor har vi 3 forskellige formål. Det første formål det er at finde ud af, under hvilke omstændigheder en substitutionsreaktion kan ske ved hjælp af en alkan. Og desuden så skal vi finde ud af, hvilke uorganiske reaktionsprodukter, der dannes ved denne substitutionsreaktion. For at lave substitutionsreaktionen bruger vi dibrom Br2, som er opløst i vand. Br2 er et gult stof, og som man kan se på billedet, så har det altså den her gule farve. Dibrom er et symmetrisk molekyle, og grunden til, at det kan opløses i vand, det er, at der dannes de her midlertidige dipoler, hvor der skiftevis er et elektronoverskud hos de 2 bromatomer. Det skaber altså den her midlertidige polaritet. Vi tilsætter derfor en halv milliliter dibrom i et Eppendorf-rør, som man kan se her på billedet, og det gøres ved hjælp af en pipette. Den gullige farve kan også fornemmes. Heptan og bromvand det blandes nu sammen i Eppendorf-røret, hvor der er tilsat en halv milliliter af hver. Det kan også ses her på billederne, og man skal så bemærke fordelingen af de 2 tilsatte stoffer. Man kan se, at heptan er farveløs og ligger sig oven på bromvand, hvilket skyldes, at heptan har en mindre massefylde end bromvand. Til den her substitutionsreaktion, der skal vi bruge heptan C7H16, som er et upolært opløsningsmiddel, og det skyldes jo, at det er opbygget af de her CH-grupper. Vi ryster nu Eppendorf-røret med blandingen og bemærker, at den orange farve fra vandfasen bevæger sig op til den øvre fase, nemlig heptanfasen. Det var også forventeligt, da heptan jo er et upolært opløsningsmiddel, og dibrom vil derfor hellere opløses i heptan end i vand. Så når man ryster det, så vil dibrom bevæge sig fra vandet over i heptanen, og man kan så se den orange farve her i heptanfasen, som jo netop består af dibrom. Ja, og dibrom er derfor let opløselig i heptan. Vi bruger nu en overhead-projektor som lyskilde til at lyse på reagent eller på Eppendorf-røret med vandfasen og den farvede heptanfase. Opløsningen med bromvand og heptan bliver nu belyst i overhead-projektoren, og vi laver så akkurat samme forsøgsgang med heptan og bromvand i et Eppendorf-rør, men denne gang belyser vi ikke opløsningen. Derimod lægger vi det i et alufoliepapir, og så skal vi så prøve at sammenligne de 2 reaktioner. Det ene Eppendorf-rør med heptanfasen og vandfasen er nu blevet belyst, mens det andet Eppendorf-rør har ligget i et alufoliepapir uden lysadgang. Og det ser vi så her, resultaterne af de 2 opløsninger. Dibrom har en gullig farve, hvilket vi tidligere har redegjort for, og da den gullige farve ikke længere ses i dette Eppendorf-rør, så må det betyde, at dibrom ikke længere befinder sig i opløsningen. Lyset har altså sat en reaktion i gang, det vil sige, at der er sket en substitutionsreaktion. I det her Eppendorf-rør, som ikke er blevet belyst, der ser vi stadig den gullige farve for dibrom, hvilket betyder, at en substitutionsreaktion så må være lyskrævende. Reaktionen mellem heptan og dibrom efter at være blevet belyst er følgende. Som vi ser her, så reagerer heptan med dibrom, og lys er altså en betingelse for, at den her substitutionsreaktion finder sted. Og man kan så se herover, at brom har erstattet et H-atom i heptan, så der nu dannes bromheptan. Derudover så dannes der hydrogenbromid, HBr. Vi har nu fundet ud af, hvilke omstændigheder det kræver at lave en substitutionsreaktion i en alkan, nemlig lys. Det er en lyskrævende reaktion, og vi vil altså nu sandsynliggøre, hvilke uorganiske reaktionsprodukter, der kan være dannet. Hvis der er sket en substitutionsreaktion, så vil der være dannet HBr,
Og for at der kan være dannet HBr, så skal der altså først være dannet positive hydrogenioner og negative bromioner. Disse ioner er vi derfor nødt til at påvise for at kunne konkludere, at der er sket en substitutionsreaktion. De positive H-ioner og de negative bromioner er en forudsætning for, at der bliver dannet HBr. Disse ioner vil befinde sig i vandfasen, og derfor så suger vi heptanfasen op. Man suger heptanfasen op med en pipette, hvilket ses på følgende billeder. Yes. Dernæst har man så en dråbe af vandfasen med en pipette og sætter på et indikatorpapir. Et indikatorpapir kan nemlig bruges til at påvise H+-ioner, og de bliver påvist, hvis indikatorpapiret bliver rødt. Det kan man se her, hvor vi har tilsat en dråbe af vandfasen, og der bliver dannet en rødlig farve. Dermed har vi altså påvist H+-ionerne. Vi er nu et skridt nærmere i sandsynliggørelsen af reaktionsproduktet hydrogenbromid, HBr. Vi skal nu påvise Br-ionerne. Det gøres ved at tilsætte sølvnitrat til vandfasen, og hvis der sker en hvidfarvning, så har vi altså påvist, at der er Br-ioner i vandet. Sølvionerne er nemlig positive og vil derfor gå i forbindelse med bromionerne og danne det tungtopløselige bundfald, sølvbromidet AgBr, som giver den hvidlige farve. Denne proces ses på de her billeder, og efter tilsætningen af sølvnitrat, så ser vi altså, at der bliver dannet et hvidt stof, tungtopløseligt hvidt stof, og derfor har vi altså påvist bromionerne. Sølvionerne bruges derfor som en indikator for, at der har befundet sig bromioner i vandfasen. Reaktionsprocessen mellem sølvnitrat og hydrogenbromid, den ses på følgende reaktionsskema, hvor de positive sølvioner går i forbindelse med de negative bromioner og danner det tungtopløselige stof, sølvbromid. Her har vi opskrevet stofformlerne, men de befinder sig naturligvis som positive og negative ioner i opløsningen. Efter forsøget så har vi altså fundet ud af, at en substitutionsreaktion kræver lys, da vi jo så, at opløsningen mellem bromvand og heptan, som ikke blev belyst, der skete der heller ikke nogen substitutionsreaktion, da dibrom stadig befandt sig i opløsningen, uden at være blevet belyst. Så det er altså en lyskrævende reaktion. Derudover har vi sandsynliggjort dannelsen af det uorganiske reaktionsprodukt, nemlig hydrogenbromid, ved brug af både indikatorpapir og en titreringsanalyse med sølvnitrat. Vi er nu nået til forsøg nummer 2, og formålet med forsøget det er at finde ud af, hvordan en additionsreaktion kan foregå i en alken både nemt og smertefrit. Vi bruger en pipette til at tilsætte bromvand til et Eppendorf-rør. Dibrom er jo, som vi også nævnte i forsøg 1, opløst i vand, og det skyldes jo, at dibrom danner de her midlertidige dipoler, det vil sige, at der sker en midlertidig polaritet, som gør, at det kan opløses i vand. I forsøget bruger vi alkenen hex-1,1, som ses på billedet. Hex-1,1 har en dobbeltbinding mellem første og anden carbonatom. En alkan er en carbonhydrid, som indeholder en dobbeltbinding mellem to carbonatomer. Vi tilsætter det upolære hex-1,1 i dibrom, og vi skal så nu bemærke fordelingen, hvor hex-1,1 befinder sig i den øverste fase, mens bromvandet befinder sig i nederste fase. Det skyldes, at hex-1,1 er lettere end vand, og derfor dannes som en fase oven på dibrom, som jo er opløst i vand. Det skyldes, at hex-1,1 har en mindre massefylde end dibrom. Vi ryster nu Eppendorf-røret og bemærker, at farven fra dibrom er forsvundet efter omrystningen.
Det betyder, at dibrom ikke længere befinder sig i opløsningen, hvormed der må være sket en reaktion, som ikke er lyskrævende. Dette er jo så modsat forsøg 1, hvor vi så, at substitutionsreaktionen den var lyskrævende. Men den her gang, der kræver det ikke en belysning for, at farven for dibrom forsvinder. Det vil sige, det kræver ikke lys, at reaktionen finder sted. Det, der sker, når man blander heks 1,1 med dibrom, det er, at man adderer dibrom ind over dobbeltbindingen, som befinder sig i alkenen heks 1,1's. Så dobbeltbindingen forsvinder altså, og dermed er der dannet et nyt stof, nemlig en alkan. Stoffet, som er dannet, hedder 1,2 dibromhexan, og det skyldes, at bromatomerne sidder på henholdsvis sidegruppe 1 og 2, her. Og da der er 6 carbonatomer, så er der altså tale om alkanen hexan. Her ser vi reaktionsskemaet for blandingen mellem hex 1,1 og dibrom. Som man kan se, så er der en dobbeltbinding i hex 1,1 mellem carbonatom nummer 1 og 2. Det, der sker, når man opløser dibrom i hex 1,1, det er, at man adderer de her dibromer ind over dobbeltbindingen. Det vil sige, at dobbeltbindingen forsvinder, og det nye stof er derfor en alkan, fordi der ikke længere er en dobbeltbinding. Stoffet hedder som sagt 1,2 dibromhexan, da bromatomerne befinder sig på henholdsvis sidegruppe 1 og 2, og der er tale om alkanen hexan. Efter forsøget har vi fundet ud af, at additionsreaktioner i alkener er en hurtig og ikke lyskrævende reaktion. Formålet med det sidste forsøg nummer 3, er at finde ud af, hvordan fuldstændigheden af forbrændingen af en alkan blandt andet afhænger af ilttilførslen og kædelængderne. Ved en fuldstændig forbrænding, der er reaktionsprodukterne udelukkende CO2 og H2O. Ved en fuldstændig forbrænding, der vil flammen være blå, og der dannes altså udelukkende kuldioxid og vand. Vi laver forsøget med 3 forskellige alkaner, nemlig butan C4H10, heptan C7H16 og rapsolie C18H38. Her ses den fuldstændige forbrænding af alkanen butan, og reaktionsskemaet er afstemt. Det vil sige, at der befinder sig lige mange atomer på begge sider af reaktionslinjen. Det, man skal bemærke ved denne reaktion, det er, at der skal bruges 13 dioxygen molekyler til at lave den her fuldstændige reaktion eller forbrænding. I klassen der lavede vi også en forbrænding af butan, hvor vi så, at der sagtens kan sættes ilt til butan, og det kræver heller ikke en stor iltmængde for, at flammen bliver blå, og det dermed er en fuldstændig forbrænding. Derudover så lavede vi en forbrænding af heptan, hvor vi hældte heptan i en skål, og så satte ilt til det. Heptan, det var en smule mere iltkrævende end butan, da flammen den blev gul, hvilket jo betyder, at det er en ufuldstændig forbrænding. Her ses den fuldstændige forbrænding af alkanen heptan, og det man så skal bemærke her, det er, at der skal bruges 11 dioxygen molekyler til at lave den fuldstændige forbrænding. Heptan har en længere kædelængde end butan, som hedder C4H10, og det vil sige, at kædelængden er altså noget større, og det kræver derfor også en større ilttilførsel for at lave en fuldstændig forbrænding. Til sidst der lavede vi et forsøg med rapsolie, hvor vi prøvede at sætte ild til det i en skål, men det var ikke reaktionsvilligt, det vil sige, der blev ikke sat ild til det, der opstod ikke nogen flammer. Skålen gør, at der ikke er frit tilgængelighed for ilten, hvilket betyder, at der ikke kun dannes kuldioxid, men også carbonmonoxid og sod. Her ses den fuldstændige forbrænding af rapsolie, som har en længere kædelængde end både heptan og butan. Derudover skal vi bemærke, at der skal bruges 55 dioxygenmolekyler til at udføre den fuldstændige
ufuldstændig forbrænding, hvilket er en væsentlig større del end både ved den fuldstændige forbrænding af butan og heptan. Ved en ufuldstændig forbrænding, der vil der ikke være nok ilt til stede til at udføre den her fuldstændige forbrænding. Det vil sige, at når der ikke er nok ilt til stede, dioxygen, så vil der også kunne dannes carbonmonoxid, CO og sod C. Vi lavede et demonstrationsforsøg i klassen, hvor vi så, at hvis vi tændte en bunsenbrænder, så ville flammen være blå, hvilket jo netop illustrerer en fuldstændig forbrænding. Men hvis vi så blokerede for ilttilførslen, så blev flammen med det samme gul, og det beviser, at der dannes sod. Det gule, det er nogle sodpartikler, det vil sige carbonartikler, som brændes af i flammen. Ved en ufuldstændig forbrænding, der vil flammen være gul, og der findes mange forskellige eksempler på, hvordan reaktionsskemaerne kan opstilles for de ufuldstændige forbrændinger. Vi ser her et eksempel på en ufuldstændig forbrænding af butan. Som man kan se, så dannes der ikke kun CO2 og H2O, men også carbonmonoxid, CO og sod C. Som jeg har været inde på tidligere, så er der ikke et facit for, hvordan de her ufuldstændige forbrændinger ser ud, da det afhænger af den tilførte iltmængde. Desto større underskud der er af ilt, desto mere CO2 og endnu mere C, det vil sige sod, bliver der dannet. Efter forsøget har vi så fundet ud af, at desto større eller desto længere kædelængder, desto mere ilt kræver det også for at få en fuldstændig forbrænding. Derfor forventer vi også, at stoffer med længere kædelængder soder mere ved forbrænding. Hvilket vi også så ud for reaktionen mellem rapsolie og oxygen, den fuldstændige forbrænding. Hvor vi jo så, at der skulle bruges 55 dioxygenmolekyler til at lave den her fuldstændige forbrænding. Det vil altså sige, at rapsolien er langt mere iltkrævende end både butan og heptan. Ved de længere kædelængder skal der altså ikke særlig meget til, før der taler om en ufuldstændig forbrænding, hvor der bliver dannet carbonmonoxid og sod. Det skyldes, at den fuldstændige forbrænding jo netop kræver en stor ilttilførsel, og desto længere kæden er, desto mere ilt bliver der krævet. Formålene med de 3 forsøg med karbonhydrider er nu opfyldt.